This is a documentary of right now I'm in school. Og lige nu, lige om lidt, der skal vi bestille en kæmpe ordre. Det har jeg aldrig prøvet før. Det bliver grineren. Vi skal også finde A-linjen, eller hvad? Hvad ringer du og siger? Jeg ringer og siger, at vi skal bestille alle burger. Og så når vi er der, så skal vi have nogle chops. Okay, men er det ikke Buddinge, vi skal ringe til? Jo, der er noget af Buddinge. Jo, Buddinge og så McDonald's. Det var den bill, sagde vi skulle tage. Nej, nu ringer vi, okay? Jamen, og jeg hedder Sonja. Det vil I bare spørge. Jeg bare lige advarer, så I ikke længere Sonja. Griner. Helt. Jeg siger Sonja. Sonja. Hej, du snakker med Sonja. Hej. Hej, kan jeg godt bestille over telefon? Nej, desværre. Nå, okay, men det er bare fordi, det er en rigtig stor ordre. Ja, hvor stor er den? Det er sådan, jeg skal bare have alle jeres burger. En af hver. Ja, så jeg kommer herned og bestiller dem. Nå, okay. Hej. What? Og så skal vi bare en af hver. Det er vores kvittering. Der kom lige en medarbejder hen og var sådan, hvad laver I? Og så var vi sådan, vi bestiller bare alle burger. Bare sultne? Ja. Og så var hun sådan, ej hvor fedt. God idé. Katrina er på kur, og du er vegetar. Og vi spiser. Her er vi. Så alle burgerne er købt. Ej, de griner så lidt af os, de der. Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag sidder jeg her med Helena Bilde, aka Bill. Vi har også to på sidelinjen. Nej, det kalder jeg. Det skal du ikke sende igen. Vi har Katrina og Katrine. I dag der har vi lavet noget meget usædvanligt. Vi har været nede på McDonald's og købt. Ja, det synes jeg var YOLO. Okay, det er ikke usædvanligt, at vi har været nede på Mac'en, men det er usædvanligt, at vi har købt alle burger, for det har vi i dag. Altså, jeg ved ikke, hvad er alle de her? Vi har smagt mange, men der er alligevel mange, man heller ikke har smagt. Nej, og inden man dør, skal man bare prøve det, ikke? Vi har også en veggie med. Du er jo ekspert inden for veggie-burgerne, for der er en masse veggie her, faktisk. Ja. I alt blev det 694. Og vi er ret sikre på, at vi har alle burgerne. Ja. Vi starter med sådan det kedelige, en hamburger. Hvad er det? Vi skal have ærten med, skulle jeg til at sige. Pickle? Ej, fuck, jeg hader pickle. Er vi klar? 5, 6, 7. Jamen, jeg ved godt, hvordan det smager. Det smager kedeligere end cheeseburger, men cheeseburger, det smager sindssygt. Altså, den smager ikke dårligt. Det smager godt. Mm. Den er rated af. Hvor mange gyldne måger giver du ud på bukserne? 5. Altså, den smager godt, men jeg tror, i forhold til dem der, så... Ja, jeg tror også, jeg giver dem 5. Nu har vi en cheeseburger. Den spiser vi nu. Det smager jo godt. Jeg synes ikke, der er forskel på den her en hamburger. En stabil 9'er, fordi den er bare... Den er god. En 9'er? Jeg tror, jeg giver den en 6'er. Nu har vi en special edition med, og det er Katrina og min speciale. Det er nemlig en cheeseburger plain med ekstra ost. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det en cheeseburger uden snavs, men med ekstra ost. Så den synes jeg, du skulle smage, Bill. Jeg ved godt, hvordan den smager. Super ost. Wow, det er mærkeligt. Ej, det smager godt. Ej, det er sådan en helt anden oplevelse. Wow. Det lugter af kage. Ej, det er det. Ej! Okay, nu tager vi bare en. Hvad er det her? Det er veggie junior. Det er virkelig smager. Altså, jeg glæder mig til at smage veggie bøf. 3, 2, 1. Altså, man kan smage noget mos. Det er fucking godt. Men man kan sagtens smage, at det ikke er en rigtig bøf. Jeg giver den en 6'er. De kan jo ikke give alle så højt, Pia. Jeg giver 3. Det smager godt. Det her, jeg tror, det er en chicken salsa. Chicken salsa cheese. Den har jeg faktisk aldrig smagt før. Nej, den er faktisk så god, men den er bedre uden salsa. Og den er god. Mexican. Ej, fuck, den smager godt. Det er faktisk god over min forventning. Ja. Hvor meget giver du den? 9, tror jeg. Jeg tror, jeg giver den 8,5. Nu er det en... Shakes cheese. Til en 15 kroners pris. Den har jeg faktisk heller aldrig smagt før. Nej. 3, 2, 1. Den er meget sådan peberet. Den er altså ikke så god. Den smager sådan, når du har grillet en bøf for lang tid på grillen. Jamen, det er den der sovs, der smager. Ja, det er min dæk. Det er sovsen. Den kan jeg altså ikke lide. Hvor meget vil du give den? 5, nej, 4. 4,5. Ej, den er klam. Ja. Er vi enige om, der altid er sådan nogen her? En lille boble bagpå. Den. 1.
Ej, den smager godt. Det smager, at det er ost, man tager på en hjemmelavet burger. Mhm. Men det er heller ikke helt smeltet. Det er sådan lidt. Det smager vildt godt. Den smager røget godt. Hvor meget giver du den? 8,5, tror jeg. Jeg tror, jeg giver den 7. Nå. Hvad har vi for en fætter her? Det skulle da bare en McBacon. Det kan jeg se, for det der er bacon. Og to bøffer. Altså, I er ikke med det endnu, men jeg vil være ved at krasse af. What? Jeg er sad. Jeg kan slet ikke mærke. Den er sgu ikke lige mig. Den er heller ikke mig. Jeg synes, den er bacon. Den er sgu lidt... Den får en 0,25 herfra. Den får en... Nå, nu skal vi i gang med de alvorlige... Med de alvorlige sager her. Big Tasty Bacon. Bacon. Åh, shit. Den her glæder mig faktisk. Den ser røvlækker ud. Der er det samme, det er som om det er samme dressing, som i en, den der, vi ikke kunne lide. Men den smager alligevel godt. Ej, jeg synes den, jeg godt lide den. Du kan ikke lide den. Nå. Jeg siger... Hvor meget giver du den? 5, tror jeg. 6. 5. Jeg giver den 3. Nu bliver det quarter pounders. Den har jeg godt nok aldrig prøvet at smage før. På billederne ligner det en stor cheeseburger. 3, 2, 1. Den er meget god. Jeg tror, ja, også mig. Kan vi tage Big Mac'en nu? Og Big Mac'en er sådan lidt vores yndling, ikke? Ja, jo. Det er en god vinder. Ja. Ej, den kan altså bare noget. Den er altså god. Den er fucking god. Så jeg synes, den bryder skal i dag, eller hvad man siger. Jeg har aldrig smagt den før. Bryder du ikke? Åben munden. Den er også vegetarisk, tror jeg. Jeg synes faktisk ikke, pickles, det er så slemt. Sådan der, hvor mindre der er sådan, for ikke, men nu er det sådan en lille del af charmen. Ja, jeg spørger. Hvor mange giver du den? 10. Jeg tror, jeg giver den 9 ud af 10. Next one is McChicken. Og det er altså en af mine yndlings. Ja. Det er det. 3, 2, 1, nu. Og fuck mig. Jamen, det er en 10 ud af 10 for mig. På min side. Ja. Jeg tror faktisk, det her er min yndling. Ja, den er bedre end Big Mac, faktisk. Synes du det? Ja. Jeg vil få den så. Vi mangler 10 burger. Shit. Den tager faktisk god nok ud. Det er grov chicken. Den har lagt alt deres ind. Et stål. Fuck, det er mandehør, det her. Jeg tror, det er mandehør. Ej, jeg kan faktisk bedre lide det her brød. Og man kan godt lide brød. Og fuck, den er. Fuck, den er god. Jeg har heller aldrig smagt den her før. Nej, jeg har aldrig smagt noget af deres grove brød. Den får sgu en 10 for mig igen. 10 ud af 10 også for mig. Prøv det smag. Og jeg er lidt sund i det, hvis man kan sige det. Sådan. Så kom jeg igen. Jeg tænker, hvad sker der? Vi optager ligesom. Hej. Hej. Skal vi spise frokost? 1, 2, 1. Den smager... Der er ikke salt, det er ketchup. Er det salt? Det smager sådan lidt mærkeligt, gør det ikke? Det smager en helt normal burger. God, faktisk. Den er faktisk okay god. Jeg glæder mig til den der. Det er all filled. Er det nu? Ja. Nu tager vi en, vi har frygtet lidt, faktisk. Åh, ja. Oh, den ser god ud. Hvad? Det var fordi... Luk til den. Er det fisken? Ej, men den er da godt nok flot. Det må vi give den. Jeg så, der var en, der købte en Happy Meal med filet og fisk. Er man mærkelig, hvis jeg giver? Prøv at, det her det er det mærkeligste. Det er det, jeg glæder mig. Find fisk. Jeg ved ikke, om jeg tør. Filet og fisk. Åh, endnu. Kan du godt lide det? Ja, det er ikke. Ej, okay, nu kommer sådan en fiskesmag. Det er sådan en lummersmag, der kommer snigende efter. Mm. Ej, boy. Det er dressing, der er den her. Hvem køber den? Os. Åbenbart. Her, nu skal I. Nej, det skal jeg ikke. Jo. I bliver nødt til at smage den. Det er sådan... Jeg tror ikke. Det er bare ikke slemt. Synes du ikke? Ej, jeg synes virkelig, at den er ulike. Jeg kan lide den. Ja, men det er veggie. Ja. Veggie girl. Okay, jeg synes, vi skal begynde at gå i gang med nogle af de her homestyle. Første homestyle. Ej, det ligner sådan en trøffel. Kan du lide trøffel? Jo, men den lugter bare. Det er den, der lugtede med mig. Altså, da Jannik i dag sagde, at den var dårlig, så forstod jeg ham godt. Nej, jeg tror, der er sådan noget svampebøf. Ej, den kan jeg altså ikke lide, men det er nok bare mig. Ej, den smager ikke fandme dårlig. Ej, den lugter bare trøffel. Den er også ret god. Homestyle veggie. Den ligner lidt en caféburger. Ej, den er flot. Det er sådan ærgerligt. Mm. Der er saftige sager i. Du har fucking meget dressing. Jeg har dressing i hele ægget. Fuck, den er god. Hov, jeg glemmer rate.
Hvor mange har vi lige glemt at rate? Jeg føler, vi har glemt at rate mange. Ej, det smager meget det samme. Det er bare bunden, der er noget nødvendigt. Ej, den kan jeg ikke lide. Nu tager vi en McFeast. Den tager ret god ud, faktisk. Den har jeg heller ikke smagt før. Nej, det har man heller ikke. 3, 2, 1, nu. Okay, det er bare den helt originale burger. Mm. Jeg får 9. Nej, jeg får ikke en 8. Nu har vi en til Homestyle. Det er syltet rødløg. Det kan jeg se. Der er altså salsa i den her. Hvad er der? Den er spicy. Prøv at se. Er det meningen? Chili. Og den er stærk. Åh, for den er stærk. Det er chili sjov, kører hjem. Fuck, den er stærk. Ej. Den her, den har vi jo smagt før, men det her, det er bare en double. Big tasty bacon double. Uha, den er ikke så sjov, den er. Fucking stor. Hvem køber sådan en? Så jeg kæmpe den. I forhold til vores ansigter. Og vi har smagt den en gang før, det her, det er bare double. Det er bare double. Jeg gider bare ikke. Det er bare double. Sam. For jeg elsker chicken burger, det er gået op for mig. Ej, den ser fucking god ud. Ja. Jeg skulle nok bare knæppe mig. Ej, det føler jeg virkelig også. Det føler jeg virkelig også. Ej. 1, 2, 3. Hvordan kan der være bacon i en kylling burger? Ja, det skal der faktisk ikke. Det er jo en chicken bacon. Har I glemt det? Nogle stærre chicken burger. Det er ikke bedre end McChicken. Katrine, jeg vil ikke have stået op. Hun sidder sådan her. Og mig, og det var den sidste, det her. Wow. Men det er ret sjovt, vi blev mæt af små bider. Men der var til gengæld også 500 burger. Ja. 21 for hvad præcis. 21 burger. Mm. Hvad giver du den her? Jeg får 9,5. Altså, jeg ved ikke, om det var, fordi jeg får mæt for mange burger nu. Men jeg tror, jeg giver den sådan 6. 6? Fordi man kan se bacon i en. Man synes bare, man kan smage den så meget. Nu har vi fået smagt alle burgere på McDonald's, og hvad synes du om det billede? Det var meget lækkert, faktisk. I starten synes jeg, det var meget skrineren, men til sidst så bliver det også bare... Ja. Den der fish og fillet, den var lidt tung. Ah, ja. Men fuck, jeg er med. Jeg skal ikke ud. Ej, hvor er jeg med? Så vi vil egentlig bare gerne sige tak, fordi I så med. Like den her video, hvis I gerne vil have flere videoer med pigerne, og like den også gerne, hvis I godt vil have en 10,000 calorie challenge. Nej, men hvis I gerne vil have flere drengerøvs challenge, så like den her video. Yeah. Ellers så ses vi i alle mine fremtidsvideoer. Hej! det her, det er alle resterne. Kæmpe madspild. Fuldstændig kæmpe tårn. Prøv at se, at det er bare alle mulige forskellige burger, der bare... Ja. En veggie. Det er meget lækkert. Det ligger på stablen. Er man med? Ja. Det var bare sjovt. Hvad er det, der sker? Fordi jeg kunne sige, at hun var med, så sagde jeg, hey med den. Der er ikke et dårligt humor, mand. Dorit 1, 2, 3, 4. Men vi siger i hvert fald tak for mad. Tak for mad, Lise.